Denne andelsbolig har en central beliggenhed med gode tog- og busforbindelser inden for gåafstand. Indkøb kan klares på de nærliggende hovedstrøg, og institutioner og skoler ligger også i nærområdet. Boligen har, ligesom de fleste andre lejligheder, altan. Hver boligblok har eget vaskeri, plus store grønne områder og en stor legeplads.